det noget af det første fra 2030'ernes scene på vejen på en gang. Ikke en Bugatti til Austin, men en af Spencer Austin, som lavede så mange familiebiler, som var med til at motorisere Storbritannien. Så er de franske Bugatti i den helt anden end Spectre. Mange gange snakker om form på lastbil. Det er definitionen på 30'ernes klassiske lastbiler og rytterbilen fra Bugatti.